Velkommen til Caravancenteret Brohallen på Randersvej 8 i Nykøbing Falster. Kåre og jeg er indehaver af Caravancenteret herude. Her i vores campingbutik, der kan man finde rigtig mange lækre ting til sin campingvogn og til sit fortelt. Vi har stort set alt inden for borde og stole, service, alt hvad hjerte kan begære. Vi vil gerne have, når vores kunder kommer ud i vores butik, at de kan mærke hyggen her, at der er mange ting, man kan gå og kigge på og blive inspireret af.